Nu skal vi have noget underholdning her fra scenen. I løbet af det her topmøde, der bringer vi indslag, som vi præsenterer i samarbejde med Danmarks Ord- og Litteraturfestival Ordkraft, som faktisk skulle have været afholdt de her dage her i Aalborg. Og hvis alt var gået som planlagt, så skulle vi have holdt nogle arrangementer sammen med Ordkraft i morgen. Det skal vi ikke, fordi Ordkraft er jo, som borgmesteren startede med at sige, flyttet til den 8. september. Men de er allerede begyndt at sætte navn på, så I kan tjekke ind på deres hjemmeside ord-kraft.dk. Og der kan I faktisk se, hvem der allerede er på på programmet. Jens Blendstrup, Nils Clausen, Puk Krogsø. Der er masser. Men det indslag, som vi byder på nu, er, ja, hvad skal jeg sige, noget af det mest Aalborg, som Aalborg kan byde på. En vaskeægte lokallegende, som du kan skrive rapper, sanger, digter, forfatter, tv-personlighed, Muggen Rev-maler. Ja, hvis I går rundt i byen her, så vil I kunne se, hvorfor jeg siger det. Så det gør det, når I kommer tilbage næste år. Du kan skrive meget mere på dit CV. Vi skal have Johnny Hefti på scenen, som til efteråret modtager. Ja, det skulle du have gjort allerede sidste år, da Ordkraft også blev aflyst. Ordkraftprisen Hefti har fået 100% frie rammer til det, som vi har valgt at kalde en ordkraftig corona-rap. Scenen er din. Tak. Jamen, hallo. Så er der knald på. Mit navn er Johnny Hefti. Jeg er en total lokal Aalborginal. Og mine ord er rimord, der flyder ud af Aalborg, ligesom Limfjorden. Jo, jeg holder en olleren i midthøret, æder maden på gaden, Aalborg Street Food, dimser, og skal det være noget særligt, kan I finde mig med en bøfsandwich ude på kystens perle. Undergrundsborgmester, jeg er stadigvæk det bedste bud, Aalborg åd Jakob og spyttede Johnny Hefti ud. Olleren, Europas lykkeligste storby, fuck hvor er det fedt at være nordjyg. Og jeg kan se her, der står i programmet, at jeg skal lave en corona-rap. Men hvem gider egentlig høre mere om corona-app, samfundssind, håndsprit og mundbind? Du behøver ikke mig til at fortælle dig, du skal holde afstand. Bliv hjemme ved dit bagland. Du skulle hellere lytte til en fagmand, og ikke til selvudnævnte eksperter og profeter på de sociale medier. Mig, hvad jeg har lavet under corona. Jeg har plantet bogstaver i frugthaver, set dem blive til digterspirer og springe ud som sprogblomster. Jeg er gået ombord og har boret ord op fra en ordplatform i Ordsøen, sejlet gennem ordstrømme og drømt store drømme om at få ordkraftprisen. Går den, så går den, awarden i år går den til Hefti. Og til min fødselsdag, der fik jeg talegaver, pakket ind i stemmebånd. Ja, man siger så meget. Folk, jeg ikke kender, kalder dem min ven. Hver gang jeg har spist, så kan man lidt igen. Så det, jo, sådan er den. Står der ikke derude i regnen, svigermor? Gå da hjem! Man siger så meget. Det er godt nok, godt nok. Hvad så? Armen i kammen, dytter efter pigeren, kan I holde varmen? Skal vi knæppe eller danse først? Havde jeg nær sagt, men nu er vi jo ikke kommet for at snakke. Skål! Man siger så meget, kan du holde til det? Har du noget at rive i? Jeg har folk til det. Ja, man har kun det skæg, som man selv sidder på. Så er der en rot i fælden. Hallo? Hvad jeg går og laver? Så lidt som muligt. Jeg rimer ikke på engelsk. Tror du, jeg er stupid? Og gør nu ikke noget, jeg ikke ville have gjort. Tak for lort. Det sagde hun også i går. Og så er det nok nu, min mor, hun vil sige, det var da godt nok dumt. Kan du ikke lave noget, der er lidt klogere? Det kan jeg da godt. Under byen ulmer ordkraften. Tusmørke mænd og pebermosekoner brygger på kunsten, så muser og lygtemænd dannes som flammer i luften. Se,
Byens skulpturer danser i de flakkende skygger. Krigsdans, ordkrig, sprogshow i slow-mo. Ildsjælenes flammer oplyser Aalborgs hjerte. Pumper, slår byens puls på olietønder og trommer. Kalder på nattens børn i alle aldre. Statister i en storby musical med Ordkraft City som kulisser. Hvem siger, man ikke kan være en storbymand, når man bor i Nordjylland? Gode borgere forvandles til opdagelsesrejsende. Turister i deres egen by. Ordkraft City. Hestepiger og fulde møder og glasset fuld af panje. Hvis du tænder på frække øjne, god røv og lasagne. Så sælg din hest og bliv side 9, pige. For det er den hippie med det smukke hår, der gik på druk i går. De sagde, det fortryder du i morgen tidlig. Så er du lige til at lukke op og skide i. Så jeg har snydt dem og sovet ind til middag. Men gamle Johnny Hefti får ikke nogen fridag i dag. For jeg skal stå og rappe biblioteksrim. God stil, så I kan fange mig i min mutters bil. På min mutters mobil. God stis, jeg siger ord, du ikke må sige for din svigermor. Eskimo-is rider rundt i Aalborg på ryggen af en hestepige. På ecstasy hæders gæsten i lædervesten. Det rimer mesterlig. Heavy rockeren i tennissokkeren. Heftig, heftig. Hvis dansk rap var en knallertklub, så ville jeg være pres. Jeg er jo Danmarks bedste rapper. Over 50, og jeg har hørt Pede B sige, jeg er ikke den hvide Jay-Z, han er den sorte heftige, rammer altid plet, dartskiver, det er ikke grå hår, jeg har i skægget, det er fartstriver, tror I selv, jeg stopper, find mig nede på Burger King med en dobbelt whopper, fuck, hvor er det fedt at være en gammel hiphopper. Hop, min telefon ringer lige. Ja. Jamen, goddag, Steffen Brandt fra TV2. Hvad siger du, Steffen Brandt fra TV2? Om jeg kan lave en opdateret version af popmusikernes vise? Ja, man. Rap, succes og stjerner på. Som ung non-firmand blev jeg amor. Spændt fast til et blankpoleret skolebord. Jeg holdt aldrig kæft og sagde alle imod. Hvad så der? Klasselæreren måtte tage sig til hovedet. For stil er ikke noget, man skriver. Det er noget, man har. Og karakter er ikke noget, som din lærer kan give dig. Away, away! Rap, succes og stjerner på. Som ung musikant blev jeg af far flasket op med guldøl for at blive rockstar. Der var ingen publikum til en gammel dreng, før jeg rendte ind i ham, det kalder Steffen Brandt. Så endte jeg med rap, succes og stjerner på. Jeg har stjålet hele lortet fra TV2. Away, away! Nu ringer den kraftedme igen. Hej skat. Mangler der en rap om dig? Så skulle det lige handle om dig. Okay. Jamen, så kommer der da lige en lille kærlighedsrap. Den hedder En kælling kommer og tager dig, og den handler om at få dame på. En kælling kommer og tager dig. Du møder hende i barn. Dem, der kender hende, kalder hende gamle kran. God røv, gode patter, ok, fjæs. Hun er lidt slidt af fest. Ligesom yogaens næs. En kælling kommer og tager dig. På pikken. Smækker 10 shots på bordet. Hvad siger du til den? Hun har en kæmpe røv. En rigtig hoppeborg. Har du en lille dreng, der vil op og prøve? Nøj, hvor er hun spændende. Så du dropper drengene. Ender i din seng, men dagen efter bliver hun hængende. Så glemmer hun sin tandbørst, men det går lige anden først. For nu skal vi på druk. Vi snakkes ved i anden vers. Skål i kaffe. En kælling kommer og tager dig. En kælling kommer og tager dig. En kælling kommer og tager dig. Så lad mig lige forkare dig. En kælling kommer og tager dig. Kopier dine nøgler. Flytter ind med troldegren. Duft, lys og sløjfer. En kælling kommer og tager dig. Fylder hele sofaen. Æder sidste pizzaslicer. Bunder Johnny Colaen. En kælling kommer og tager din fjernbetjening. Så er der Sex in the City.
eller dårlig stemning. Dit samurajsvær hænger pludselig ikke på væggen. Og hvad skete der med plakaten? Den med Iron Maiden. En kælling kom og tog den. Hun kunne ikke bruge den. Nu ligger den med din nunchaku nede i skraldeposen. Og pokalen fra finalen og din store højtaler. De er gemt væk på loftet med din film og dine plader. Du har det som en lille dreng, der ikke tør løbe hjemmefra. Så nu må du gemme dig i din hjemmebar. Skål. En kælling kommer og tager dig. En kælling kommer og tager dig. En kælling kommer og tager dig. Nu ved hun, hvor hun har dig. En kælling kommer og tager dig. Hun kalder dig for skatter. Fider dig op med brun sovs, dunker mandepatter. Herfra går det ned af. I dag bliver ikke en fed dag. Du vil ud på stadion. Hun vil i IKEA. Du har nogle grove tømmermænd og trænger til en fridag. Men I skal ikke på grillbar. I skal til parmiddag. Hun bestemmer fællesvenner. Denne venner og sms'er. Din homies er nogle støder. Hendes veninder er prinsesser. Når hun bider af dig, så bider du det i dig. Men hun er ikke tilfreds, før du sidder ned og tisser. Først ændrer hun din tøjstil, så ændrer hun din tankegang. Nu vil hun have en bad boy, der ligner ham, du var engang. Det ender med, at hun slår op. Det kan du banden på. Så når det her bibliotekstopmøde er færdigt, så spørg lige jer selv, homies og singlefyr derude. Og single piger, vi er med på druk, eller vi har dagen på. Er der mere tid? Nå, jamen, så siger jeg mange tak. Total Lokal, Aalborg i Dal, Johnny Hefti. Der er vilde klapsalver til dig, både her i salen og ude i det virtuelle rum, fornemmer jeg. Tak skal du have. Det var da ordkraftigt, når Aalborg er mest Aalborg.